Det er sjovt, hver gang man har siddet indenfor i så lang tid, så man kommer ud, så ens øjne, de, i hvert fald mine, de løber altid vand. Vi skal ud på en lille tur rundt om Damhusengen og søen, for den sags skyld. Og det bliver de der 9 kilometer, så det skulle være stille og roligt ved udløb intervaller i går jo. Og egentlig ville jeg have løbet i morgen, så bare gået en tur i dag. Problemet er bare, at i morgen, det er super presset på tid. Arbejde, så hjem efter, så er der noget fra 16.30 til 19. Sådan en præsentation, en tech talk kalder de det. Og så fra 8 til 9:30, der har vi så basis 3 løbetræneruddannelse. Christine er sådan noget online nået, fordi at det er coronatider, så der er altså noget af det, der tages online. Og det skal vi også. Så der er ikke rigtigt. Jo, jeg har lige den time der, hvis det var, jeg ville ud at løbe. Men jeg tænker, hvis jeg nu bare tager den rute nok, så er det jo fint nok, man løber efter. Det er altid godt at lave noget dag efter, man har løbet intervaller. Sådan, så man ikke bare sidder, og benene bare sætter sig. Om det så er en gåtur, eller en virkelig, virkelig rolig løbetur, det er jo sådan set fint nok. Altså, benene er ikke trætte i dag. Det er overhovedet ikke det. Men det er bare for at restituere bedst muligt. Så jeg vil bare trille afsted. I har jo efterhånden set Damhussøen og engen, så det kan være, at vi stopper undervejs og laver nogle agility-øvelser, hvem ved. Jeg har ikke rigtig noget at sætte telefonen på, så det kan godt være, at den idé den bare ryger til jorden med det samme. Men nu har jeg også snakket i nærmest 2 minutter uafbrudt, så lad os løbe afsted mod Damhussøen. Så blev vi færdige med den rolige tur. Og det blev til lige omkring 8 km, 7,95 i pace 4,44. Det er overraskende svært at sige. 4,44. Og det er med en gennemsnitspuls på 137, så det er okay lavt. Der var også lige lidt blæstis der. Altså det er fint nok. Vi var nede i zone 1, hvor vi skulle være, så det var dejligt. Og selvfølgelig aerob træningseffekt 2,4, anaerob 0,0. Selvfølgelig, vi har ikke været op og løbe stærkt. Men det er altid dejligt med sådan nogle rolige ture her. Men jeg kan åbenbart ikke finde ud af at regne. Så jeg har lige lidt hjem på god ben, men det er også helt fint. Christine, jeg har en konkurrence i skridt, så måske gjorde det sådan indirekte. Jeg vil jo gerne vinde. Men Det var sådan set en lille rolige tur her, og man kan sige, vi har snakket om det før, det her med, at når man løber en restitutionstur, ikke bare en jogtur, men en restitutionstur, hvor vi er endnu længere nede i puls i forhold til jog for eksempel, så er det rigtig vigtigt, at benene føles lettere, end da man startede. Det er nok den bedste indikator, ellers så har du 100% løbet for stærkt og givet alt for meget i forhold til, at du skal restituere. Og det kan jeg klart mærke, at benene de er tip-top. Det er dejligt. Nu er der ikke lang tid til søndag. Det kan være, at jeg skulle snakke lidt mere om søndag. Men det tænker jeg, at jeg kommer til i en af de næste videoer. Men I ved jo, at jeg skal ud og løbe et race med Bjarke. 5 km. Måske har der været lidt om, hvor hurtigt og sådan lidt, men der kommer en plan, når jeg selv er klar til at sige den. En meget optimistisk plan, men hellere skyde for højt end for lavt. Så det kommer forhåbentlig til at gå sindssygt ned. Jeg ved, Bjarke han har været ude at lave altså helt sindssyge latterlige intervaller, og han er klar. Så der er ikke andet for end at følge med og lægge lidt på hjul, hvis det er, benene ikke gider, men det tænker jeg, at I godt vil. Så det bliver super spændende. Jeg glæder mig. Men tak fordi I så med. Husk at hoppe ned, subscribe, smid et like også, og så ses vi ellers bare til næste video. Hej.